Det er ikke alle, der har det godt i Danmark, og nogle har brug for en ekstra hånd, støtte eller omsorg. Civilsamfundet er udset til at være en vigtig medspiller i den fremtidige løsning af velfærdsopgaver. Det kunne for eksempel være i form af konkret behandling. Behandling kan udføres på forskellige og person- og situationsspecifikke måder. Vi forstår opgaveløsningen i civilsamfundet som alt det, der foregår uden for det offentlige system. Der er forskel på frivilligt arbejde og frivilligt socialt arbejde. Frivilligt socialt arbejde forstår vi som de samlede sociale indsatser, der foregår i organisationer, der ud fra ICNPO's klassifikationssystem kan defineres som non-profit organisationer. Men hvordan understøttes det frivillige sociale arbejde? Det omfatter pladsen til frivillighedens logik. Men hvad er det? Ophavsmanden til begrebet er forsker Anders Lacour, der forklarer, at frivillighedens logik er, når den personrettede frivillige sociale indsats undersøger sine muligheder for at være frivillig på nærværets betingelser. Hvis det frivillige sociale arbejde skal bygge på nærværets betingelser, kræver det tillid, frihed og samarbejde. Tillid til, at civilsamfundet kan løse velfærdsopgaver på deres egen måde, som både er tilfredsstillende og som ikke går på kompromis med de faglige behov, som borgerne efterspørger. Frihed til, at civilsamfundet løser velfærdsopgaver på en anden måde end kommunerne. Det handler om at give de frivillige plads og tro på, at de kan løse opgaverne på egen hånd. Der er behov for et tværfagligt samarbejde. Det er en vigtig komponent, men det tværfaglige samarbejde må ikke blive så toneangivende, at det kompromitterer tilliden og friheden. Det tværfaglige samarbejde giver plads til alternative løsninger for borgerne. Hvorfor så gøre det? Kommunerne aflastes i opgaveløsningen, når borgerne er medskabere af egne løsninger. Samtidig kan nogle sociale problemer løses, inden de bliver til opgaver hos kommunerne. I sidste ende tror vi på, at det er til gavn for dem, som har behov for en ekstra hånd, støtte eller omsorg. Jeg er hjemme! Det er ren logik.